Hvorfor har jeg på dem sådan, at du er der ud, der svarer et eller andet sted? Ej, det skulle han ikke have gjort. Nu er jeg totalt creeped out. Hey dudes, det er Kong Kine her, og velkommen til Firewatch. Jeg har i noget tid nu gerne vil lave en helt ny, anderledes serie på min kanal. Eller ikke helt anderledes, men det kommer vi tilbage til. Men det her, det er Firewatch. Og min tanke er at lave sådan nogle episoder af 20 minutters varighed, og ikke smide dem ud lige så meget som Ark, men måske hver anden dag eller sådan noget. Men det her, det er Firewatch. Ikke lige det her, det er tårnet, ikke? Men det her, det er Firewatch. Og hvis du godt kunne lide The Long Dark, og godt i det hele taget kan lide de her udforske mysteriespil, så garanterer jeg for, at Firewatch, det er lige noget for jer. Jeg prøvede det på streamen for et par dage siden, og jeg var seriøst solgt lige med det samme. Du kan se grafikken. Det er meget a la The Long Dark, bare uden sne. Også en lille smule pænere. Faktisk væsentligt pænere, men det har stadig det her cartoonish look. Men jeg har lige sprunget de første 5 minutter over, fordi det er hele baggrundshistorien for spillet. Jeg tænkte, at det var bedre, at jeg lige forklarede jer ganske kort, hvad der er grunden til, at vi overhovedet er herude i en eller anden amerikansk ødemark. For det har taget 2 dage at gå herud til fra min bil. Så vi er altså 2 dage fra hjælp. Og se, der bor min kollega herovre. Tough affair lookout. Men jeg er sådan en firewatch, og det betyder, at jeg bor i det her tårn i 3 måneder, mener det var. Og min eneste opgave er sådan set bare at løse de små opgaver, der er i skoven, som sådan skovfod-agtige lignende ting, og så ringe hjem, hvis der sker en ildebrand. Og dem er der tydeligt på stykker af. Og jeg ved ikke, om det her, det er en ting måske i USA, i de her kæmpe skovområder, men det kunne godt være, ikke? At man ligesom, man har de her, der bor i skoven, til at ringe hjem og sige, nu brænder der, så kan man komme ud og slukke ildbrønden. Som I ser, så er mit skur her, mit tårn, det bor det ned. Men ganske kort, så er min kone Julia, som jeg er meget, meget forelsket i, hun har fået demens i en tidlig alder af 41 begyndte. Og det er gået mere og mere ned ad bak. Vores hund er død, og hun kan ikke noget, hun bor i en klinik, og det hele er noget lort. Og så er jeg altså taget ud i skoven her for at komme væk fra det hele. Jeg tror stadig, vi er gift, men altså, hun er meget syg, ikke? Lad os komme herhen. Altså, jeg har spillet den første halve time, så jeg ved godt nogenlunde, hvad der kommer til at foregå. Turn on the power, det giver noget light sweat, det get there. Generator switch, easy peasy, lemon squeezy. Men gennem hele spillet, ja lige præcis, der har man den her radio. Og så er så, there we go. En stor del af spillet, det er altså den her kommunikation mellem mig og hende, der er i det andet tårn, som egentlig er min chef. Og så kan jeg reply her, hello. Hello, whoever this is. It's Henry, right? Yeah. I'm Delilah. Yeah, that's what the guy said on the phone. Jeg tror ikke, der er noget, jeg skal bruge. So what's wrong with you? Der er ikke noget galt med mig. People take this job to get away from something. So what's wrong? What's wrong with you? Ja, det er muligt sikkert. It's a great idea. Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now. You take a stab at what's wrong with me. Fine, then can I sleep forever? Jeg kan godt finde ud af sikkert. Okay, now go ahead. Okay. Prøv at gætte, hvad hun laver. You're a black widow, and you're just out here until the heat dies down, and then you'll kill again. Lige præcis. Very good. Bravo, Henry. Okay, I sleep now? Not quite. Now you. Okay, good night. Bye. Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. All right, det er faktisk ikke så langt. Welcome to the job. For sandheden. Og så alligevel lidt. Men det her, det er Firewatch. Og jeg tror, det kan blive rigtig, rigtig godt. Good morning, Henry. Well, I guess good afternoon. You probably slept like a rock. Anyway, there's still a few hours of daylight to get some work in. I can see you at your desk, so call me when you're ready. Kan du så se mig herovre? Det var vildt ubehageligt. Hey, sorry. Guess I slept in. You got a relaxing, what, 14 hours sleep? Ja, det var skort. Yeah, Jesus. I guess it's what, 6? 6:45. Whoops. Skal jeg så tidligere op hver dag? Det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke. Let me quickly get you acquainted with the job.
There's a thing in the middle of your room with a round map on it. Do you see it? Ja, det må være den her. Okay, yeah, I see it. This is the Osborne Firefinder, invented in 1914 by W.B. Osborne? You use this to spot... Firefighter? What the fuck? What is it? Nothing. You use this to... Oh, fuck me! Good God, language, lady. Out your west-facing window. Oh, no. Are you seeing what I'm seeing? Whoa, that's not legal, right? No. You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof. Is that really my job? Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set them straight. All right. I'm not really a disciplinarian type of guy. Well, make them knock it off without smoking a joint with them, okay? Sure. All right, det kan jeg klare. Good, get going. You'll probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right. There should be one in the supply box on the way. The code is 1234. It's actually that for all of them. Det er en nem kode. Okay. Convenient. That's one word for it. Så ja, den her vej vi skal, det var mod vest i hvert fald. Men det her, det er der en stor del af spillet, det er den her samtale mellem mig, Henry, og så, hvad var det, hun hed, Delilah eller sådan noget. De her to i hvert fald, de her to Firewatches, der bor i hver deres tårn ude i skoven. Og så skal man ellers gå fra A til B og løse de opgaver. Og undervejs så bliver spillet mere og mere mystisk, og der sker nogle ting, og jeg er lidt spændt på, hvad spillet kommer til at slutte med. Jeg er sikker på, at nogle af jer sikkert ved det, så jeg vil gerne lade være med at spoil i kommentarerne, det er Instabane. Lad os prøve at se. Skal vi sige, at jeg er tilbage lige om lidt, når jeg er henne der, hvor der begynder at ske noget. Det ser ud til, at vi har fundet vores første supply cache. Lad os se, om vi kan. So are there a lot of these out in the woods? Yeah, we got them all over the Shoshone. They saved us a lot of back and forth from the trailhead. Don't take all the good stuff. Yeah, all good stuff. Altså for de her supply caches, som vi finder rundt omkring, der kan vi opdatere vores map, hvor vi tegner de runer ind, der er, som vi kan tage. Indimellem er der sådan en eller anden note, man kan læse. Man kan enten højreklik for at examine den, sådan, eller du kan trykke Q, så får du den op her. Hey man, guy, I couldn't take it, so I locked up this lookout and put some stuff in the box. Found one of these bars you liked. Hiking into the park, but let's get fucked when I'm back. Alright, Dave. Så det var for run. For Dave to run. Alright. Og jeg kan ikke rigtig finde ud af at lægge tingene sådan pænt tilbage igen. Jeg ender altid med at smide det på jorden. Prøv at se, jeg kan ikke. Nu sviner vi bare. Det kan ikke rigtig være det der er meningen, men det er altså det vi ender med at gøre. Og så tager vi den det her ræb jeg skal bruge. Thank you. Og så tænker jeg også gerne være den der candy bar. Men jeg kan ikke. Jeg kan enten spise den eller jeg kan smide den. Jeg kan ikke sådan tage den med til senere. Så spiser vi den. Ups. Ups. Og så på R der kan man løbe. Jeg tænker vi skal den her. Det var måske forkert. Nej, jeg tror det er godt nok. Lad os prøve at se. Vi skal ned til søen, hvor der bliver skudt med fyrværkeri tydeligvis. Det er jeg. Right, jeg tror der er sådan et klippet drop herovre, et fald ned. Jeg antager det der, vi skal bruge ræbet. Det er altså ikke særlig fornuftigt at bruge fyrkeri ude midt i skoven her. Det virker ikke gennemtænkt. Det er vores opgave at sørge for, at vi sætter dem på plads. There we go. Og så kan vi rappelle ned. Easy peasy. Helt ufarligt. Tror jeg. Fedt. Okay, men vi er til sydenlande okay. Det er altså noget lort at brække noget herude midt i skoven. Kunne forestille mig. Det er som om det er allerede ved at blive aften. Hey. What the hell's wrong with you? My rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Så nu tror jeg ikke, jeg kan komme, kan jeg komme videre her. Og climbing gear. I don't think so. Okay, vi går den her vej. Det er også den her vej, fyrværkeriet kom fra, ikke? Jeg tror, det er lige hernede søen er. Så dude, siger tilbage lige om lidt, når vi nærmer os. Okay, det er lige meget. Det er så nu her. Report med dig.
Wow, there's a big rock outcropping down here near the lake. It's really something. Yeah, makes for good camping. Her. There used to be a group of guys who would boulder out there a couple times a year. What happened to them? Dunno. Just stopped coming out. Finn? Finding a bunch of empty beer cans. They threw them all over hell. Jesus, det er alligevel, det er alligevel en del øl, det her. Yeah, them. I just found where they're hanging out. Jeg antager, at de er 10 eller sådan noget. Mange øl, som de drikker. Alright, der er to tasker, så de er nok to. They left their packs tied up here. Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about harassment. Yeah. So you have a whiskey? They left half a bottle of whiskey. Decent stuff. Drunk pyromaniacs. Fucking great. Det er de bedste. Probably don't need this in my life right now. There we go. I fixed it. Okay, fireworks, det tror jeg ikke, de kan få lov til at beholde. Det tager vi i hvert fald. Confiscate, er der nogen fyldte øldåser? Fordi sådan en kan jo godt bruge. What do you know? People with shitty manners drink shitty beer. Den tom den her. What? You don't like a cold muscle? Jeg tror det er svært. Jeg tror det er svært den er tom. No, no, I do. But then again, I didn't say my manners were any good. Better than these fucking litter bugs, though. That's for sure. Bliver lige pludselig mere interessant det her. I found a bra. A nudie pyromaniac. Nudie pyromaniac, man. Ooh, I like where this is going. Okay, han var ikke helt imponeret alligevel. Jeg tror, jeg er lidt mere opstemt, end min mand i spillet er. Men, I don't know. Another pair of panties, another bra. Report underwear. Panties. They're what? Hvad er de? Er det stjernekaster, det der? I found them in the lake. Skinny dipping. Yeah. Skinny dipping. Yeah, man, it's a guy over here. Drunk teens, kan jeg gøre noget? Okay, så kan vi sige, you know you're lying fine with. I know you guys are setting up bottle rockets out here, okay? How? Because you're hiding in the bushes, spying on us? Give them a break. Kan man komme ud til dem? Og tæve dem? Det er fordi, jeg vil tæve dem. Det er den eneste grund til, at jeg vil tæve dem. Jeg kan ikke komme længere. Kæft, hvor er de onde, mand? I confiscated your fireworks. Our fireworks? What? You dick! Also, what? Setting off fireworks out here isn't just stupid, it's illegal. Okay, nu er vi pisset med. What? Kan jeg gøre noget? Kæft for de onde. Alle piger så onde. Alright, here we go. Easy peasy. Ikke noget musik til jer. Find a way back to Two Forks Lookout. Right, så det er planen lige nu. It went fine. Fine. Hopefully there won't be any more trouble. Good. Thanks for going down. Hvor er den her, hvad vi kom fra? Nej. Ja, nogle gange, så ved jeg ikke helt, hvor jeg skal hen. Men, jeg er sådan lidt, hvorfor? Altså, nu render de jo bare nøgne rundt i skoven på den anden side. Alt deres tøj er jo her. Det virker ikke hensigtsmæssigt for to unge piger at løbe nøgne rundt i en skov væk for alt. Men I don't know. Det kan godt være bare mig, der synes, det lyder som en rigtig, rigtig dårlig dag. Men jeg tror, jeg begiver mig tilbage til mit forest lookout nu. Og så tilbage lige om lidt, og jeg skal nok hive jer ind, hvis der sker noget på vejen. Pears, pears, pears! Yes! The fuck? What the hell? I'm doing a crossword, and I figured out the theme. It's homonyms. Pears, pears, pears. The clue was couples peeling fruit. Okay, hun er sådan en lille smule resideret. Anyway, hope you're having a good afternoon. Fuck, der er hun skræmmet livet af mig, mand. Alright, vi kunne tydeligvis ikke gå den samme vej tilbage, fordi mit ræb det knækkede, og så kan vi komme op igen. Så men Delilah siger, at vi kan gå ned mod søen. Kan det passe der? Så er vi også fast her eller så. Alright, vi er nødt til lige at få mappet frem her. Hun sagde, gå ned mod søen, så jeg har været deroppe, det var ikke der, vi skulle ned mod søen, og så follow the canyon home. Okay, så det må være planen. Helt ned til søen skal vi, og så follow the canyon home. Til Two Forks Lookout. Alright, og du er tilbage lige om lidt igen. So, I have a bit of a confession to make. Okay. What is it? I was drunk last night when I welcomed you to the job. Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that. I know, I know I can get a little pushy, you know, putting you on the spot about why you're out here and stuff. Jeg fandme også være fuld hele tiden, hvis jeg skulle være herude i en skov i 3 måneder. It's fine.
I'll keep that sort of a thing to a minimum. Anyway, let me know when you get back to your lookout. Okay, så vi har taget den her canyon hjem mod vores lookout, og jeg tror vi vil være nogenlunde igennem den nu. Jeg går bare og nyder det her scenery. Okay, vi kommer igennem der. Og nu bliver det også dårligt vejr. Den er jo noget lort. Report hey, thunder. Må ikke også hun hørte det? Well, that's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning. Det er ikke engang sjovt. Yeah, I'm not sure I got a lot of choice in getting struck down. Especially not with your electric personality. Okay, nogen er sjov, mens jeg er herude i livsfare. I see my joke did not spark your sense of humor. Alright, så vi har endnu en supply box her. Jeg kan ikke I'm just gonna let her have that one. Jeg kan ikke reply, mens jeg er ved de her ting her. Alright. Det er sådan lidt irriterende, fordi man har ikke så vildt lang tid til at reply, og det er irriterende at misse en, men man gerne ved, hvad man ellers skulle have fået. Okay, vi kan copy map information. Og det gør man så ved alle de her. Så opdaterer man mappet. Og en flashlight. Jeg tænker, at vi får brug for den. Okay, ja okay. Easy peasy. F for flashlight. Og vi lukker der. Selvfølgelig er der en creepy creepy cave. Det er klart. Han lyder slet ikke bange. Det vil jeg være. Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks. NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. Okay. It looks like the path leads dangerous to the cave. Like my middle name. Back in the cave, huh? Man, I don't need to lose another lookout in there. What? This cave is gated off. Ain't young show. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although, it is smart. Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe it's this reason locked away for good. Because they come in there. We used to go caving in Colorado a lot. Okay, jeg tror ikke vi kommer igennem. It needs keys. Big time. I'll keep an eye out for those keys. Hvorfor? Hvorfor vil han den? Hello. Right, det var mindre sjovt. I bless the rains down in Africa. One more time. Hello. Hvorfor har jeg på dem sådan, at du er der ult, der svarer et eller andet sted? Ej, det skulle han ikke have gjort. Nu er jeg totalt creeped out. For helvede. Jeg ved bare, der står en ulv heroppe nu. Men jeg tror ikke, det er sådan et spil, hvor vi får jumpscares. Men jeg tror, det er et spil, hvor det bliver mere og mere mærkeligt og mystisk efterhånden, som vi spiller det. Jeg ved det ikke nu. Jeg har kun spillet de første, den her første halve time eller sådan noget. Og der var altså ikke noget til at skræmme livet af mig. Okay, det der, det er så lidt mærkeligt. There's some guy out here. Some guy? Wait, he's looking at you? Is he doing anything else? Ja, han står sikkert også under hende. Han kommer op her. There's something something someone should have told you about this area. What is it? Gå den her vej. It's outside. Come on. Hun er ikke engang sjov, mand. And people come and go as they please. It's madness. Oh my god. Okay, I get it. Look, hun er med sjov. In the middle of nowhere is part of the fun. Alright, men jeg tror vi er tæt på at være hjemme her. Det burde være easy peasy. Lemon squeezy. Og så panikker ham der, når vi kommer op. Fordi jeg kan ikke lige fremmede mennesker, der lyser på med en lommelygte sådan sent om natten. Midt ude i det. Lige inden det bliver til en storm. Ude i skoven. Jeg vil virkelig ikke lide det. Jeg vil hellere finde de der to piger igen. Se, det må være derovre. Ja, Delilah. Hey, you keep I'm doing a crossword puzzle. I do a lot of crossword puzzles. Delilah og Henry. Out in the woods. Alright. Det er altså ikke sådan et sted her, man vil falde og brække et eller andet. Jeg tror altså, man er rimelig fucked. Men vi kan se, vi har stadig vores hvilesesring på i hvert fald. Og den er sådan en rimelig central del af billedet hele tiden. Så jeg tænker, at den bliver vigtig på et eller andet tidspunkt. Det er i hvert fald vigtigt for historien, at vi stadig er gift. Tror jeg. Grunden, når man læner sig op af dumme ting.
Stupid, stupid, stupid. Well, that trail isn't closed anymore. Oh, really? Yeah. Oops. I took care of the blocked path. It was backbreaking, but, you know, anything for the service. Well, thank you. Anytime. All right. Det er mit tårn. Wooden sign. Hvad kan jeg gøre med ham her? Kan jeg gøre det med ham her? Det var fint. Examine. Det er sådan en Fallout boy. Okay, det eneste jeg kan gøre, det er at tage ting og smide dem. Jeg mangler sådan en læg forsigtigt eller stil her eller... Alright. Her kommer vi sikkert til at tilbringe en del tid. Okay, det var lidt et tøset kast. Vi lukker igen. Det klipper vi ud det der. So this generator is all the power I've got out here. Tydeligvis. Yep, it doesn't go through much gas and, well, you don't have much in the way of electronics, so... What about my hairdryer? Oh, I'm sorry. You might just have to make peace with frizzy locks. I could never. Oh? Hvad fanden? What can I do for you? Well, my typewriter is on the ground, outside of my tower. You right? Yeah, look, the wind? No. Oh, no. How the hell... You should get inside. Ja, tak, mand. Er der nogen anden? Der har været nogen anden i hvert fald. Ej, knust rodet. Someone broke in. They what? God damn it. My typewriter out the window. Hvordan? Motherfucker. Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. Hvorfor kan jeg ikke tænde ved generatoren? Oh god, der er nogen der brød ind her, det brød mig virkelig, virkelig ikke om. Kan det være de to piger? The place is trashed. Okay, I put in a call. Alright. Okay, thanks. Det gik stærkt alligevel. Do you have any idea who would have done this? I did probably piss off the girls at the lake. Ugh, fuck them. Piss. Vi skulle være søde ved dem måske. Så kunne det også være, vi havde fået lov til at svømme med dem. God damn it! Double messed up. That's about it, and now I've got to worry about some, what, violent campers? Ja, det er ikke godt. Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since... Kan vi ikke lukke døren her? Jeg kan ikke lide den åben. And see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if... Hvordan skal jeg sove i nat nu? Thanks. Kan vi virkelig ikke lide at lukke døren her? No. Det gør jeg ikke lige nu. Well, I sure don't now. You will. I promise. God damn it. Alright. Så det her, det var første dag, og det er jo til tror jeg stopper første afsnit her. Husk at smide en kommentar, smid et like, fortæl mig om det her noget I gerne vil se mere af. Jeg synes i hvert fald det er rigtig, rigtig spændende. Men dudes, vi ses i næste afsnit.